Hej, jeg hedder Nana Fick, og jeg har agotrade.com. Jeg laver nogle blogindlæg og nogle videoblogs for daytrader.dk. Og i dag der har jeg taget bitcoin, som jeg holder øje med for tiden. Lige nu er der mulighed for, at vi ser et muligt breakout i bitcoin. Det her det er en dagsgraf, og jeg skal lige sige, at det er den 25. juli i dag. Det kan være lidt relevant, men jeg prøver også at få nogle generelle idéer ind, hvordan jeg tænker og hvordan jeg laver mine tekniske analyser, som forhåbentlig også kan bruges på andre tidspunkter. Men det her, det er en dagsgraf, og vi har i det sidste halve år bevæget os inde i sådan en trekantsformation her. Vi har været oppe og ramme toppen af denne her trekant en gang, så er vi blevet banket ned. To gange, der bragede vi ned med et ordentligt gap. Og her den anden dag, der var vi oppe i niveauet for tredje gang. Udover at vi var i toppen af denne her trekant, så var vi også ved denne her tidligere top. Det jeg gør, når jeg sidder med det her, det jeg tænkte, jeg gik lang hernede, fordi vi var i bunden af trekanten, så går jeg lang, og så tænker jeg, at vi skal op til toppen af trekanten, og så skal vi måske ned igen. Så når vi når toppen af den her trekant, så sidder jeg og begynder at holde ret godt øje. Det bitcoin har haft en tendens til, det er, at hvis vi ser en stor bar op og begynder at gå ned, så er den faktisk gået ned. Men denne her gang, så fik den de her røde barer i det her, efter gabet var lukket her, og så fik vi faktisk en relativt massiv bar opad, og så tænkte jeg, nu er det tid til at holde øje. Det næste, der sker, det er, at vi med denne her bar, vi bryder toppen, den tidligere top herover, og vi går igennem toppen på toppen af trekanten her, trekantsformationen. Og som jeg sagde, det vi tidligere har set, det er, at så bliver vi banket ned. Når nu vi så går igennem her, så er den hellige grav absolut ikke velforvaret. Der er rigtig, rigtig mange brud, der fejler, hvor vi så ender med at blive sendt tilbage i den retning, vi kom fra igen. Så, før jeg gør noget videre, jeg lukker ikke min position her, jeg sidder med min position, jeg har mit stop loss osv., så vil jeg godt se en bekræftelse på, at vi skal op. Så den bar, vi får efterfølgende, efter brudet på toppen, efter brudet af toppen af trekanten her, den siger mig, at sandsynligheden for, at vi skal videre op, den er relativt stor nu. Den er måske 60-70%. Så det jeg gør, da vi er gået igennem her, jeg tænker, vi skal nok lige lidt nedad. Så jeg har taget lidt af denne her retracement ned, og så har jeg lagt til min position. Måden jeg så handler den på herfra, det er, at jeg tager fra bunden af den sidste retracement, og så tager jeg op til midten af denne her bar. Jeg tænker, at vi skal nok dobbelt så langt op som det. Og det fører os op til området, der hedder 9000. Det, der er lidt interessant ved området, der hedder 9000, lige præcis i bitcoin, det er, at det er et område, der bliver handlet rigtig meget. Vi har 10.000 heroppe, det er ofte de runde tal, og ofte nogle tal, der tiltrækker blandt andet indeksene, som jeg også handler rigtig meget, så dem holder jeg meget øje med der. Men lige præcis i bitcoin, der handler vi rigtig meget i det her niveau omkring de 9.000. Der er utrolig meget aktivitet, så det er slet ikke usandsynligt, at vi skal derop. Det jeg lige vil være opmærksom på vejen, det er, at vi har også den top her, hvor vi samtidig har bunden af den handel, der er foregået herop, så det kan godt være et område, vi får svært ved at komme igennem. Nu har jeg lagt til min position, så det jeg har gjort, det er, at jeg har lagt mit stop, så jeg er i break-even for begge positioner. Så hvis vi går ned, så bliver jeg stoppet ud, og så har det været en gratis handel. Men i og med, at bitcoin kan bevæge sig rigtig, rigtig meget, så håber jeg selvfølgelig, at den går op til 9.000, fordi så har det været nogle rigtig dejlige dage. Jeg håber, at I kan bruge det, og at det har inspireret jer, og I må have en god dag.